i voksne sengetid. Hvis I står på scenen, og I tænker, jeg har ingen idé om, hvad jeg laver lige nu. Fake it. Hej. I dag skal vi ind i økografi til fællessangen. Kom med. Jeg har det lidt specielt med, at vi skal lave koreografi og dansen. I skal bare følge efter mig. Og det kan godt være, at det bliver grænseoverskridende. Men nu gør vi det bare. Jeg ved ikke rigtig, hvor god jeg er til at danse. Så det bliver lidt udfordrende. Og lidt hurtigere og højere. Vi har ikke rigtig prøvet at danse før. Det er sådan lidt mærkeligt. Dem, som kommer med i MGP, de har ikke optrådt før. Og har i hvert fald rigtig begrænset erfaring med at optræde. Så derfor laver jeg nogle øvelser, som skal hjælpe dem til at lære sin krop at kende. Og så kig på jer selv ind i spejlet! Jamen, jeg tænker, det var sådan lidt grænseoverskridende. Fordi vi plejer jo bare at stå med et instrument, hvor du plejer måske bare at kunne sådan kigge ned i noderne. Det kan jo gemme dig lidt mere bagved. Og øvelsen er nu, I skal kigge på jer selv. Så I har fokus kun på jer selv. Og højere på at kigge på dig selv, selvom du vender hovedet. Bliv ved med at kigge på dig selv. Kig på dig selv. Fordi benene, de skal nok gøre det, som du tænker, de skal gøre. Ja, sådan der. Lige præcis. Kan du se det? Super godt. Det var ret sjovt at udfordre sig selv. Det er ikke sådan noget, jeg er vant til. Nu sætter jeg fællessang på. Jeg har brug for, at I alle sammen går virkelig meget mok. Fordi der er rigtig mange af jer, som ikke kommer nok ud over scenen, og det er det, vi øver nu. Godt så! MGP! Emil, kom nu bare! Ja! Hvis jeg kan få dem til at give slip og prøve at se, om de kan komme helt herop, hvor det måske er sådan lidt overdrevet og lidt for fjollet, så er det meget, meget lettere at skrue ned til der, hvor det skal være. Da man bare gik i gang og kiggede på sig selv ind i spejlet og skulle lige kunne skimte de andre og sådan noget, og se, at de gjorde faktisk præcis det samme, eller næsten det samme som en selv, så havde jeg det helt roligt med det. Nå! Hvordan var det? Akavet. Rigtig akavet. Akavet og hårdt. Ved du hvad, det var lige sådan, det skulle være. Det vigtigste, største, bedste råd, jeg overhovedet kan give til jer, det er, hvis I står på scenen, og I tænker, jeg har ingen idé om, hvad jeg laver lige nu. Fake it. Hvis I laver en fejl eller går noget galt, det dummeste, I kan gøre, det er sådan... Jeg synes, Sofies råd var rigtig, rigtig godt, fordi at, altså, så er man jo sikker på, hvad det er, man skal gøre. Og hvis man laver nogle fejl, så kan det være lige meget, fordi folk ved det jo ikke. Nu prøver vi at tage fællessangen helt fra starten af. Vi har godt nok været på udebane i dag, men det har været ret sjovt. Jeg tror, det bedste, jeg har lært, det er at komme ud af scenekanten. Overdriver jeg sådan lidt. Efter i dag føler jeg mig meget mere sikker, og jeg tror meget mere på mig selv, og jeg tror, jeg er rigtig klar til at stå op på den store scene. Lige her.